Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Siden vi var her sidst, har jeg prøvet, vi fandt ud af, at vi kunne lave de her sigils her. Og hvis jeg putter dem i et våben eller et armor, så kan jeg putte en socket i det. Så jeg putter en i min hakke her, og det giver en til Existent Fortune. Her, og der var to slots i den her, da jeg fandt den. Det er nye bue, den her, den er rigtig god. Og der har jeg så puttet et base draw speed i, så jeg kan skyde rigtig hurtigt. Sådan her. Så har jeg på min sko, har jeg puttet 40% total speed, fordi jeg var træt af, at det gik så langsomt. Så nu har jeg 40% speed hele tiden. Og på min bukser har jeg taget step height, fordi jeg var træt af, at jeg ikke kunne gå hen over ting længere. Og det kan jeg så nu. Det er rigtig fedt. Så har jeg været i gang med at flytte nogle af mine maskiner. Alle de maskiner, der stod i en klump her, har jeg forsøgt at flytte herind, hvor vi har dem, jeg bruger mest. Og jeg har lavet sådan, så hvis jeg putter noget af den der, så ryger jeg derned, derover og derop. Og det her, det er den hurtige ovn. Det. Hvis jeg putter noget deri, så ryger jeg bare derned og derover lynhurtigt. Og så er det de her maskiner, vi ikke bruger så tit, men vi skal have fremme. Herover har jeg så bare de her brugs ting, utility blocks. Og her har jeg mit refined storage. Og så har jeg bygget det her rundt om. Jeg skulle have et eller andet, jeg var træt af at bo her på græsplænen. Jeg skal også finde ud af at lave et tag eller sådan noget. Men det ser lidt weird ud udefra, fordi jeg pakker det hele ind i sort uld. Sådan, så du står herinde, så ser det ud som om, der, ja, der er en baggrund derinde, og det er der også. Og så går kablerne hernede langs hele vejen rundt, så alle maskinerne får strøm. Så ja, lad os lige sove. Jeg tænker, at vi skulle prøve at hoppe ind og nakke den næste boss ind i Twilight. Hver gang jeg går forbi min høns, så samler jeg en hel masse æg op. Jeg tror lige, jeg tager dem her på igen. Sådan. Hvem er den næste, vi skal klare herinde i Twilight? Det er Mighty Stokenrop, der giver op sidste gang. Vi skal finde en Hydra i en Fire Swamp, okay? Det kan vi godt gøre. Hvordan er vi kommer? Hvor har jeg flyttet portalen hen? Jeg tror, jeg flyttede den herover bagved. Det er rigtigt, ja. Ja, det her, det fungerer stadigvæk hele hat og briller. Så er lidt der tilbage. De despawner bare, eller de hopper af, og så despawner de. Se, 19, det er ingenting. Før der kunne lave 19 på 10 minutter. Jeg ved ikke, hvorfor de har ødelagt den farm. Det er lidt trist. Nå, Fire Swarm. Det er den her nede, tror jeg nok. Så skal vi slås mod noget, der hedder en Hydra. Det er den boss, der bor herinde, den her Fire Swarm. Og han bor lige i den der. Bygningen lige der. Der er nogle forskellige måder at klare den her Hydra på. Nu har jeg rimelig godt armor og sådan noget, så jeg kan bare gå hen og smadre ham i hovedet, men jeg kan lige vise dig, hvordan det er meningen, man skal gøre. Man skal holde øje med de her hoveder, og du kan kun skyde på hoveder, der åbner, og hvis de så skyder de her bolde ned, så skal du slå på dem, ligesom gasballs. Nogle gange spyrer de også bare ild, men så nu skyder ham der, dem her, dem kan jeg så slå på, så de ryger tilbage i hovedet på ham. Men det skal stadigvæk ramme den rigtige mund, der er åben, og det her, det er virkelig bøvligt. Du kan også se, hvilken mund, der er åben. Fordi hvis du skyder på dem nu, så boink, så praller du mig. Ham der, der er munden åben, så du skyder ind i munden og gør skade på dem. Så det er sådan de to måder, men lad os bare gå herhen og tak ham i knæet, og håbe vi overlever det. Jeg tog en af hans hoveder. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Kom her, din. Nu kan jeg godt ramme. I kan se, at nogle gange så gør det helt vildt meget skade, og det er fordi, jeg har den der Warpole på sværet her. Den trigger en gang imellem, og så gør den bare voldsomt meget skade. Jeg holder bare øje med min arme og mig liv der, og jeg er heldigvis en stor tank det hele på grund af det her arme og alle de her mange interns. Det er rigtig fedt. Det var så den næste boss, vi skulle nakke. Så skal vi lige vente til, han er færdig med at eksplodere, og så får vi hans kasse. Da. Den der er ligeglad med, og dem der. Og dem der. Så får vi hans mad, og hans blod, og hans trophy her. Og det er så den her. Hooray, vi klarede det. Og vi, ja, se, nu har jeg samlet et fire resort op på et tidspunkt, der registrerer den så nu. Nu skal vi så finde The Dark Forest. Yes, og der skal vi placere en pedestal. Og så skal vi ned på tredje lag og finde bossen. Dark Forest, var det ikke det, der stod? Hvad er det, 10 sekunder siden jeg engang? Ja, Dark Forest, okay. Så har vi så... Det her, det var nogle ekstra ting, vi fik som rewards. Vi har vores kompass herinde.
Vi kan klikke, og så kan vi sige Dark Forest. Og så skal vi have den der herinde i Twilight Dark Forest Center. Vi kan godt gå efter den faktisk, fordi det er inde i midten af den, der plejer at være 700 blokke væk. Herho. Forresten, den her bygning her, eller den her bakke, som den bor i, den har rigtig mange års, ligesom inde i de der Hollow Hills. Lad os lige prøve at se med min fortune helt vildt. Hvad får vi der? 1, 2, 3, 4,5 stak på, jeg ved ikke engang, hvor mange der var der, 10 blokke eller sådan noget. Okay, vi skulle finde den der, hvad var det, Swamp, nej, Dark Forest, det er den her. Yes, og du skal gå ind i den. Oh, der er allerede bygninger her. Cool, men du skal gå ind i den, du kan ikke gå igennem bladen, du kan ikke mine bladen, og vi skal først finde det her, og så skal vi finde et sted, hvor vi kan komme ned. Det er ikke sikkert. Nej, det her er en dead end. Og vi skal finde et sted, hvor der er et alter, og vi kan ofre en af hovederne på de bosser, vi har nakket. Okay, det ser ikke ud, som om det er her. Måske er det... Oh, kom. Nej, hold op. Her er det. Okay. Er der nogle monster nær? Ham der, han kommer og angriber mig for at fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Så når jeg slår ham ihjel, så smider han bog. Nå, det gør han sikkert den her gang. Han smed... Okay, men nogle gange, hvis du sidder fast i Twilight, så dukker der en af de der gutter op og siger, her, så smider din bog, og den forklarer så, hvad du skal. Nu brugte vi et trofæ der, så åbnede vi hernede til, og vi kan bare tage trofæet med os igen. Og nu skal vi så finde ned på tredje etage, og finde bossrummet hernede et eller andet sted. Så vi skal bare ned. Det her, det er... Nu er vi kommet to ned, tror jeg nok. Der er nogle kister, det er ikke så vigtigt. Og det her, det er om datteren. Jeg løber lige rundt og leder. Endelig. Det her gør nok taget lang tid. Jeg løber rundt i den anden... det her, det er en ny dungeon, vi er i. Jeg løber rundt i den anden i en halv time, tre kvarter, og jeg kunne ikke finde det her rum her. Men det er i den her. Så lad os prøve at gå ind og se, om vi kan vække de her bosser her. Der er kun en af dem her, der er ægte. Men de skal dø alle sammen. Så, men hvis du slår på den rigtigt, så gør der vist nok mere skade. Jeg er ikke helt sikker. Jeg plejer bare at gå ind og tæve dem. Altså, selvfølgelig, hvis du nu kom... Og jeg kan ikke sige noget som helst. Hvis du nu har rigtig dårlig udstyr og sådan noget, kan det måske ikke være så nemt. Men nu er vi jo rimelig godt udstyret på et nu her tidspunkt. Okay, og dig? Hvordan? Okay. Og så skal der gerne komme kiste i midten med et trofæ. Der er... Night Phantom Trophy. Jamen, hvad fik vi ellers? Den der ligegyldig. Ligegyldig. Hvad er den her? Ja, ikke særlig spændende. Er heller ikke noget af det der, jeg har lyst til. Så lige se. Nej. Okay, hvad siger den så, vi skal nu? Nu har vi nakket ham der. Så skal vi finde Tears of Fire. Og slås med Jurgarsten. Men det må blive et andet afsnit, fordi jeg har været herinde alt for længe nu. Det her, det tog meget, meget, meget længere tid, end jeg troede. Men ham her, han er den sværeste at finde altid. De her dungeons, han er i, de er så komplicerede, og ja, det hele er ens. Så fakler, så du kan finde rundt. Se slem lidt. Sidst kæmpede jeg med at få en af de her, Fire Beetles til at droppe. Se en af de her Creeper... Charged Creeper Drop Eye of the Storm. Og jeg prøvede lang tid. Til sidst så gjorde jeg det her. Jeg har nogle Creeper her, og en almindelig Creeper Spawner. Og så en Lightning Rod. Og så hver gang det tårtnede, jeg spiller når jeg har meget AFK, så har jeg bare spillet til at køre i baggrunden. Og så kan jeg høre, når det begynder at tårtne, og så går jeg herover, og så ser jeg, om jeg kan få nogen. Og jeg har fået nogen, det er rigtig fedt. Det er lige herovre bag ved min base. Sådan. Så den kan vi lave nu. Den der, lad os prøve at se, jeg burde have alle tingene. Tome of Helga History. Nå, det var ikke en, en quest åbenbart. Okay, det vi skal gøre med den her, det er, at den kan... Lad os se, du kan charge den. Den holder 1024 charge-enheder. Du kan charge den med glowstone eller redstone. Og så kan den så lave ting om for dig. Så hvis du har en klæblok, kan du få 3 ud af det, det koster 4. Og hvis du har en nederstark, kan du få 2, det koster 256. Og så videre og så videre. Men der er også nogle ting, du kan oversætte. Så for eksempel, hvis du mangler diamanter eller guld eller sådan noget, så kan du fordoble det herinde. Så hvis vi tager noget redstone.
Bare tage noget af det her. Og så, hvordan er det, man gør? Shift højklik. Ja, så nu åd den det dernede. Her. Nu har den 500 eller andet users tilbage. Så kan vi prøve at tage en emerald. Ikke at vi mangler dem, vi har latterligt mange. Men bare lige for at illustrere, at right click on alters. Okay. Nej, det er noget med, man skal gøre sådan her. Ja, okay. Så jeg kan tage redstone ud igen. Man kan gøre sådan her, så prøver jeg 2. Og det kan jeg så blive ved med, hvis jeg vil. Indtil du løber tør på redstone. Og den kan mange andre ting også. Den kan duplikere alle de her ting. Den kan lave endstone om til... Du får 17 endstone, du får 33 sand. Hold da op. Ja, der er nogle gode ting herinde. Og det eneste, det koster, det er redstone. Så hvis du har en god redstone farm, så kan du bruge den her til at duplikere alle dine ting. Så det er rigtig fedt. Den vil jeg gerne have. Jeg skal ikke bruge den lige nu, men jeg kan godt lide at have den. Så laver sådan en personal shrinking device her. Det kommer vi til. En anden ting, jeg fik lavet færdig, det er den her. Time in a bottle. Og det var den, hvor jeg skulle lave det her speed augments over på, over på det der infusion altar. Det har jeg så gjort imellem afsnittene. Og det den gør, det er, hvis siger, du har noget, der tager lang tid. Den her, den tager lang tid. Og så sidder vi her og venter på, at den smelter. Så hvis du har den her, og du har opsparet noget tid, der står her store time, så kan jeg hælde det tid ud på den her ved højreklik på den. Hvad skal holde shift ned? Ja. Og så kan jeg bruge det tid, jeg har i min bottle her. Sådan, 64. Nu har jeg brugt, jeg ved ikke, hvad jeg har brugt 20 minutter eller sådan noget, men prøv at se herinde nu. Og det kan du gøre med stort set alle maskiner. Du kan også gøre det med crops, der skal vokse. Eller med, hvis der har en maskine, der er langsom, fordi jeg ikke har strøm nok, så kan jeg booste den på den måde. Eller hvis du har noget, du gerne vil have, der skal vokse hurtigt, jeg skal bruge rigtig mange af dem her lige nu, så kan vi bare bede den om at... Kan du lige vokse nogle af dem her noget hurtigere? Og så det burde de komme herind. Hvor er de henne? 84... 5... 6... 7... I kan se det dernede. 8... Og det er jo meget, meget hurtigere end nogen af de andre. Og det er simpelthen fordi, det er 108 speed lige nu. Og vi kan se det på den der progress bar oppe i venstre øjne. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Så kigger på den her progress bar, den står bare stille. Så på den måde kan du speede ting op i din verden med den her time on the bottle. Den er rigtig fed. I nogle situationer kan den virkelig hjælpe dig. Så har jeg lavet det her personal shrinking device. Det er meget skægt. Hvis jeg klikker ud i luften, så kan jeg vælge, hvor stor jeg vil være. Lad os sige, at jeg vil være... Hvis jeg vil være 1, så shift højreklik, så kan jeg bruge den. Så ændrer jeg min størrelse. Vi kan også sige, at vi skal være en lille mand. Og så kan jeg... sådan. Så er vi en lille mand. Og det er ikke rigtig godt, hvis du skal bygge, og du skal ind i områder, hvor du normalt ikke kan komme. Det er svært at styre kameraet, undskyld. Så kan du bruge det her og shrink. Du kan så også gøre det modsatte. Så hvis jeg højreklikker på den her, sådan, så skulle jeg lige unshrink. Og så kan jeg sige, jamen jeg vil være en stor dreng. Og så gør vi bop. Kan lige, sådan. Så er jeg kæmpe stor. Og jeg kan lige helt op til 5 gange, men nu kan jeg ikke komme ud herindefra, fordi jeg er på højre. Men men det er egentlig meningen, at du skal bruge den til shrinking. Der er navnet på det, shrinking device. Men den er meget skæg. Den sådan kan ændre din størrelse. Det kan være godt, hvis du skal igennem små huller eller sådan noget. Okay, der var et eller andet, jeg ville, men jeg kan ikke lige huske, hvad det er, så jeg kommer tilbage om 2 sekunder. Jeg er ude på at lede efter sådan en ocean monument, så jeg kan nakke en Elder Guardian. Jeg har ikke fundet det endnu. Jeg finder en masse af de her skibe her, selvfølgelig. Og så lige det her. Hvad er det herovre? Det har jeg ikke set før. Er det her noget specielt? Der er en pufferfish spawner derinde. Cool, det er okay, den vil jeg have. Hold op med at poppe fisk på mig. Opa. Kan jeg ikke? Nå. Og jeg kan godt slå på den almindeligt. Nå, det var ærgerligt, så mistede jeg den. Au, det der. Sweeping Edge. Her er der nogle af de her tomes. De er rigtig gode. Vil du godt holde op med at afbryde mig, når jeg... Er han dødelig, eller hvad? Hvad skete der der? De her tomes her, dem kan du finde typiske libraries i strongholds og sådan noget, men nogle gange også herude, den er god. Speed, det er okay. Godt til de der, de er også okay. Noget af det her, jeg skal af med. Kom af med de der til, det der. Jeg skal bruge noget af det her prismarine her på et tidspunkt, så jeg kan lave prismarine seeds. Men jeg tænkte, det kunne være, at vi kunne finde sådan en ting, hvor vi kunne... der er nautilus shells, det er også okay.
Bane of Arthropods. Ja, hvorfor ikke? Åh, nej, den er ikke særlig god. Okay. Lad os prøve at se J. Hvor er vi henne? Vi er heroppe. Jeg har virkelig kommet langt omkring efterhånden. Jeg har ikke fundet et eneste Ocean Monument endnu. Jeg må lede videre. Jeg vil nakke ham. Jeg har taget TNT med. Kom her. Jeg skal nakke dig, til du dør af det. Okay. Det her, det ligner et Ocean Monument. Men det er ikke så stort, er det? Jeg skal se lille ud. Det kan være, det er under jorden, det hele. Eller det kan være, det en anden type bygning, det her. Hvad er det her? Jeg kan i hvert fald komme ind i den. Okay, det er sådan en drowned hule, åbenbart. Kan vi få nogle af de her ting her? Har vi noget hernede? Nej, det er vist bare... Ah, det er ligesom en, hvad hedder sådan en i der? Du finder ud i ørkenen. Tempo. Åh, jeg skal lige vente på serveren. Den er ikke, nu var det ikke klar endnu. Når jeg så åbner en kiste, så siger den waiting på server. Okay, har vi nogle gode ting? Total speed med. Lad os bare tage alle de her ting med hjem. Vi skal nok bruge det hele. Den er ligegyldig. Hvad står der? Teleportation, det skal vi ikke bruge. Tablet respiration, det er fra Ars Nouveau. Vi kan tage nogle dem der. Jeg holder øje med mit luft her. Jeg ved godt, at vi er under jorden. Dem der skal vi bruge på et tidspunkt. Slipstream, så der er ikke rigtig noget af det her, jeg vil have. Power worker exploration. Wool received is doubled, but the sheep take damage. Så du klipper forret så hårdt, at den tager skade. Så det er ikke så godt. Det skal vi ikke lige gøre. Jeg skal bare lige op og have noget luft her. Så skal vi kigge i de to sidste kister. Kom nu. Swim mode. Tak. Har vi noget herinde, vi skal have? Impaling. Damage to water-based mobs. Jeg har ikke plads til mere, den der er væk. Tag dem der. Whoopee cushion, kan I huske, vi fik den helt i starten af serien. Er der noget spændende herinde? Der er noget guld og nogle sager. Total speed, det er meget godt. Weapon-based damage, så nej. Nå, men jeg må lede videre efter et Ocean Monument. Jeg troede lige, hvad er det herovre? Hold da op. Det er et kæmpestort, hvad hedder sådan et skelet. Hold da op. Der er en kiste herinde. Er ikke fantastisk, men måske meget godt, hvis du finder det i starten, før du har ret meget. Det kan være, der er flere kister derinde, det ved jeg ikke. Nå, jeg leder videre. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det her er, men det ser vildt ud. Var der nogle spawners? Jeg vil lige gøre den her klar, hvis der er spawners herovre. Hvad er det her? Guns and Roses. Ja, jeg vil bare se. Er der en spawner der? Hvad spawner den? Phantoms. Okay, og hvad med den her? Phantoms. Yes. Det gør den her sikkert også. Ja. Så det er sådan, der er sikkert masser af loot herinde. Der er nogle fede bygninger, der bliver genereret. Men det er ikke det, vi er her for i dag. Jeg vil bare lige vise jer den. Der er hul i verden. Hvor bliver det her Ocean Monument af? Jeg synes snart, det har fløjet rundt i lang tid. Stadig ingen held med Ocean Monument, men Mushroom Village. Vi fandt en mushroom helt i starten. Kan I huske, at vi næsten fik tæsk af de der Piglin Brutes? Jeg har siddet op et over til dem tilbage, efter jeg havde lidt bedre gear. Jeg ser her er de. Ja, de er ikke så stort problem længere, men jeg har aldrig set en village af det før. Hvad der sker ikke? Og nu regner det. Okay, fedt nok. Kan vi komme ind i, de har senge. Og de har mad og ting. Nej, der er Nemo. Hvad er det? Player hat. Okay, og en ødelagt anmeld. Nå, men det var nok ikke fordi, vi skulle besøge det her. Jeg vil bare lige... De bliver altså skubbet helt vildt langt væk, når de slår på mig. Og så bliver de frosset, så det er ret godt. Og nu kommer bosserne, fordi det er nat. Jeg må finde noget mere hav. Der er ikke ret meget hav lige her i nærheden. Jeg har fundet et hus herude i Vildmarken. Jeg har fløjet en helt anden retning. Og han, det er ham her, der hører til herinde. En gatekeeper fra Blue Skies.
Og der skal du købe med 8 emeralds, skal du købe en seal lighter, og så en guide, der fortæller dig, hvordan du gør det her. Det kan vi gøre på et tidspunkt. Men når du så får de ting, så herinde, så vil der være en portal. Her. Den er her, der er den der er i vejen. Den skal ikke være der. Og den, med den seal lighter, du køber ham, der klikker du der, og så åbner du den her portal her. Og det her, det er Lunar Stoneblick Brick, så det går til Lunar-dimensionen. Der er to Blue Skies-dimensioner. En Luna og en... jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder. Den var ikke særlig god. Var der andet derinde? Nej, okay. Det kan være, han har noget herinde. Nogle gange så har han nogle af de ting. Så han sælger de der Moonstone Shards. Det er lige før, vi kan i hvert fald få bogen. Det kan være, han har flere emeralds. Så kan vi røve ham blind her, mens han kigger den anden vej. Her kom emeralds. Ah, 6. Oh, hvad var det der? Nej, den er kun grøn. Og ingenting herinde. Den er blå, den der. Den er god. Den bliver til mange støv. Okay, jeg tror lige, vi tager home. Og så tager vi lige og smider de her ting herinde i. Det der. Den der kan vi lige lægge væk. Og de her, så skulle vi have emeralds. Vi skulle bare have 8. Og vi skulle have en book. Det var ikke meningen at ramme den knap. Sådan. Okay, så kan vi tage tilbage til ham. Blev han af? Hello? Excuse me? Hvor blev han af? Unge mand, hvorfor går du helt herned? Så kan jeg ikke handle med dig. Okay, den der. Seal lighter og den her. Okay, og så med de her to ting her. Det er en helt ny mod, det her. Found in your inventory. Nå, den er hernede nu. Okay, Blue Skies. Blablabla, lad os prøve at se. Everbright og Everdawn, det er de to dimensioner. Okay, så den her oppe, hvor går den hen? Hvad står der, den hedder? Lunar. Så brugte jeg den der seal lighter på den her portal. Jeg tror lige, jeg gør det, jeg gør. Det var ikke det, jeg ville. Jeg vil tage en af dem her. Jeg vil sætte den der, og så skriver Blue Skies Portal. Og så prøv at smutte herinde og se, hvad der er herinde. Ny dimension! Okay, Forever Dawn. Ja, så det her, det er Dawn ude delen af den. Og så den anden, den er Twilight. Der er en, hvor der altid, solen står altid der, og den anden, der står solen altid den anden side. Og der er en masse ting, vi skal herinde, men vi skal ikke til det i dag. Lad os prøve at se, der er en hernede, der hedder Blue Skies. Hvor den siger, velkommen til Blue Skies. To nye dimensioner. Nye blokke, boss, monster og 4 bosser. Find the gatekeeper. Det var ham, vi fandt, der købte det der af. Og så fandt vi den der bog. Ja, brug seal lighteren til at åbne den der. Det gjorde vi også. Hvad er det her? Knowledge the gatekeeper også? The blue guide. Ja, okay. Så den siger, den der guide, vi har nu. Den skal vi bruge. Det gjorde vi ikke. Nej, jeg tog dem ikke. Det var derfor. Seal lighter. Der skal vi bruge den på den der i bygningen. Og så kommer vi så til Everdawn her. Og der er Everbright. Overworld tools have no power here. You'll want to quickly make new pickaxe from wood if you want to get anywhere in Blue Skies. Så den siger, at jeg ikke kan bruge mine tools. Gud, prøv at se. Og det er efficiency 7. Ja, vi skal ikke herinde endnu. Det skal vi på et tidspunkt. Men nu ved vi i hvert fald, hvor den er. Og der er nogle nye ting, der er som sagt nogle bosser og sådan noget her, men ja, det må vi komme til på et tidspunkt. Nu har vi i hvert fald et waypoint hertil. J, er der noget hav her nærheden? Der er noget, skal jeg komme herop fra? Ja, jeg leder stadigvæk efter hav. Den her vej. Her er en af de her diagonale piratsbåde, og der er spawneren, vi snakkede om sidste gang. Den er lige der. Vindicatoren, og det er sådan, jeg bare har hugget. Og så sat min egen vindicator spawner op, så det er også... Både de nord, syd, øst, vest, både, og også dem, der er diagonalt på den her, har den der spawner inde i. Og her har vi en pillager outpost. Okay, hvad er det? Immunity to knockback. Jeg tror nok, jeg har... Excuse me. Jeg er ved at rode igennem dine ting. Skal jeg ikke komme her og slå mig i ryggen? Voldsomt uhøfligt. Mana regen, onion crate. Ja, nej.
Der er en ting, vi kan gøre her. Det er noget, jeg egentlig helst ikke ville gøre, Home. Der er et tool i spillet her. G. Vi kan lige putte de her ting væk. Ja, væk med dem der, dem der. Og den her, den skal derind. Okay, jeg har et tool. Jeg tror ikke, jeg går rundt med det, fordi jeg er lidt bange for det. Og det er det her, der hedder Structure Compass. Hvis vi prøver at se recipe på det, så skal vi bruge Netherite og Allimodium. Så du kan ikke lave det her, før du har fundet Allimodium. Og så et Nature's Compass i midten, som er ja, saplings og træ og et almindeligt kompas. Det den her gør, det er, at du får muligheden, ligesom når du er i Creative Mode, og der er en kommando, der hedder Locate. Det er det, den her gør. Så hvis jeg shift-højklikker ud i luften, så kan jeg skrive Guardian. Okay, det hedder det ikke, det hedder Ocean. Ocean Temple. Repurposed, Ancient City Mineshaft, Ocean Ruins, Temple, Repurposed Doctors, Temple, Ocean Temple, det var den her, Select, og de blev repurposed, og det betyder, at nu leder den, tror jeg. Det kan være, at den ikke kunne finde den. Select. Det er ikke sikkert, at den kan finde en. Nej, og grunden til, at jeg ikke kan lide at bruge den her, det er fordi... cannot be located. Perhaps try again later. Fordi den har crashed min save file lidt på gang, hvor jeg så blev nødt til at starte helt forfra, faktisk. Og det synes jeg ikke var så fedt. Nu er vi kommet langt væk hjemmefra igen med den her portal. Så lad os prøve at se, om man kan finde noget her. Der var en. 4.500 blok i den her vej. Åh, der var et træ. Lad os lige prøve at se. J. Hvor er vi henne? Vi er her, og vi skal 4.500 blok i den her vej. Siger den. Og vi er bare der home. Hvorfor kan den ikke finde den, der? Vi er bare der ved home. Er det her ikke den rigtige vej, den peger? Jo, den er den her vej. Jamen, hvis vi så går home, og så vil tage op til den anden der, der hedder den her. Prøv at finde det her. Nå. Nu kom min kone hjem, så skal lige redde hunden og hende, så jeg tager med et sekund. Skulle være her i nærheden, men er det her en landsby, der under havet? Hvad er det hernede? Det har jeg ikke set før. Hvad er det hernede? Der er simpelthen huse. Er der nogen hjemme? Hvad har vi? Empty maps. Ja, okay. Ej, hvor underligt. Det har jeg ikke set før. Undervandslandsby. Okay, men der skulle være noget her et eller andet sted, sagde det der kompas. Jeg fandt en lille en derovre, men den har vi lige stødt ind i, så det er nok ikke den. Hvor peger den her hen? Den peger den her vej her. Den siger, det skal være her omkring. 200 blokke den her vej. Og så ombestemmer den sig. Åh, jeg kan virkelig ikke lide det her kompas. Det er ustabilt, og det er ikke altid særlig, hvad hedder det, reliable, jeg ved ikke engang, hvad det husker. Pålideligt. Men jeg tror ikke, det her det er en et ocean monument. Det her det er bare en af de der små ting igen. Er det ikke? Det er det garanteret. Ja. Ja, det er en af dem hernede. Okay. Nå. Men det er ikke sikkert, at vi finder et ocean monument i dag, så er virkelig, virkelig... rejse langt omkring efterhånden. Er der virkelig ikke et herude? Der skulle være et herude, det her hav. Tag lige et sidste kig. Herovre. Kom nu. Load hurtigere. De plejer at være alle steder, men de er så sjældne her. I hvert fald i den her verden her. Jeg har ikke set et eneste, og ellers været herinde i lang tid efterhånden. Men det ser ikke ud som om, at vi er heldige. Det er også repurposed eller restructured. Det betyder, at der er en anden mod, der har overtaget og genereret det. Så det er meget, meget, meget større end normalt er. Så de er ikke svære at få øje på, hvis du ser et af dem. Men det ser det ikke ud som om, vi gør. Åh, oh, hvad spawner der hernede? Han er blå. Okay, de der bosser, der spawner, de er... de er farvekodet, ligesom alle de andre ting fra Apotheosis, de er. Så han er blå. Det vil sige, at han er mellemsvær. Ja, okay. Han
slog på mig og blev skubbet derud. Okay. Se ud, som om vi får noget held i dag. Hvad er det herovre? Er det endnu en af de her? Er det en af de her kæmpe skeletter? Nå, jeg må lede videre, så kan vi måske finde det i næste afsnit eller et andet lidt. Jeg har brugt lang tid på at finde det her nu, og jeg har ikke haft noget held, som I kan se. Så jeg tror bare, jeg vil stoppe her på en lille øde ø ude midt i ingenting. Og sige tusind tak, fordi du så med. Sig til, hvis der er noget, du gerne vil se, når der er noget, du gerne vil have, at vi gør, eller prøver, eller crafter, eller et eller andet. Og så kigger vi på det. Pas på dig selv. Hej hej.